Og vi kan se dronning Mary og kong Frederik i deres flotte færøske nationaldragter, mens prinsesse Josefine ikke er i nationaldragt, men det er der en helt naturlig årsag til, fordi hun fik syet en særlig færøsk nationaldragt ved besøget i 2018, hvor den daværende kronprinsfamilie for første gang var taget til Færøerne. Men den kan jo selvfølgelig ikke passe mere. Der er gået 7 år siden, og vi kan se, at dronning Mary fryser lidt. Det er lidt køligt og blæsende, men der er smil på læben, så alt er godt. Og der bliver vinket, og der er en stor begejstring hernede på havnen fra færingernes side, kan vi se. Der er jubel, stor glæde og store smil fra den kongelige familie. Lagmand Aksel V. Johansen holde sin velkomsttale. Deres Majestæter, kongen og dronningen, på vegne af det færøske folk, det går langt tilbage og lever videre i vores daglige liv. Det er vores fælles ansvar at pleje denne arv, så den kan blomstre i takt med de udfordringer og muligheder, det følger med tiden. Deres besøg er en påmindelse om, at vi står stærkere sammen, og at vores venskab er en værdifuld kilde til tryghed og fremgang. Vi håber, at deres ophold her vil blive fyldt med glæde og gode minder. Gående først, lad os råbe et udtrykkast hurra for kongstjonen. Kongstjonen langt leve. Kom, og nu bliver der spillet den danske nationalsang. Og vi skal flytte os, får vi at vide nu igen. Velkommen, Deres Majestæt. Forskellige ressourceområder, og så er det nogle ægtefæller hos ministeren. Vi har en gave fra landsstyret til Deres Majestæter, og det er mig en stor ære at overrække denne gave fra det færøske familievirksomhed, Lis al Arke, som virksomheden er grundlagt i 1932 af Hildur Arkes farfar, Nils Lasse Mønster, tegnet af stifteren selv og opkald efter hans datter Svig. Af skjenkknappene til Hans Majestæt kongen er fremstillet i Skåne. Hvor er det flot. Tak til pressen. Okay, tak.